Hej, jeg hedder Ove. Jeg arbejder med vandbehandling hos Gryr. Det her er vores Aquadem vandfilter, som laver demineraliseret vand og typisk bliver brugt i laboratorier. Nu vil jeg gerne vise jer, hvordan man skifter sådan et vandfilter. I udgangspunktet behøver man ikke værktøj, men man skal lige bruge en spand og en klud. Jeg starter med lige at lukke for vandet. Når jeg lukker for vandet, starter jeg lige at tage trykket på flasken. Der sidder en lille udluftningsventil oppe i toppen. Det gør, at det er meget lettere at skrue toppen af. I toppen sidder der 3 O-ringe. Det er vigtigt, at man lige kontrollerer, at de 3 O-ringe ikke fulgte med, da man skruer toppen af. Så har vi det nye filter her. Det er altid plomberet. Det er sådan, man ved, at filteret er nyt og brugt. Det er altid plomberet. Man bryder lige plomberingen. Og så bytter de plads. I toppen sidder der en lille pind, som passer ned i et hul i flasken. Og den skal ned i der. Det gør, at toppen kan kun sidde på en måde. Sådan. Så er den på, og jeg åbner for vandet igen. Jeg lader lige vandet løbe lidt. Lige om lidt skal jeg lufte ud på den lille ventil her. Når jeg har åbnet for vandet, er det vigtigt lige at få luftet ud, for at få luften ud af flasken. Og det er igen med den lille udluftningsventil. Man skal lige gøre det et par gange. Sådan, så er der ikke mere luft i den. Og så tjekker jeg lige, at den er tæt. Der må helst ikke løbe vand ud af den. Og det ser meget fint ud. Og så vil jeg tage det gamle filter med hjem og få det regenereret.